Hej alle sammen, og velkommen. Det her, det var bare lige, jeg laver lige sådan en hurtig video til jer, der ikke følger med på Facebook, om at jeg har været syg de sidste par dage, og jeg har haft det rigtig skidt, Mads, med næsen og hovedet og sådan noget. Jeg er begyndt at komme ovenpå igen. Men det her, det bliver nok faktisk den sidste video i år, og jeg er glad for alle, der har støttet mig i det her år, og alle jer, som har abonneret på mig. Det er jeg rigtig glad for. Jeg laver selvfølgelig, jeg filmer nytårsaften, hvor jeg skal over til Lille Lars. En der hedder, en af, jeg kan ikke huske hvad han hedder, det er en af Lille Lars' venner. Jeg har ikke så meget snakket med ham, men vi skal over til ham, hans ven der. Og så skal vi bare rigtig hygge os med, ja, alt muligt fyrværkeri og sådan noget. Men der vil jeg selvfølgelig filme derovre, og jeg filmer også dem, hvis de vil have det selvfølgelig. Men så I kan glæde jer i det nye år, som en af de første videoer er nok en nytårsvlog. Men det var bare lige en video her med, at jeg er begyndt at få det bedre, men jeg har været syg de sidste par dage. Husk at tjekke min Facebook hernede, fordi så vil jeg nemlig få sådan nogle opdateringer før, at jeg laver sådan en video her. Men ja, tak for i år. Hej.